er det blevet fredag, og jeg så lige, hvor jeg kørte afsted, at der hånden skal slibe lige ude foran vores hus. Så jeg købte noget hundemad og et pøl med, så ham skal vi lige have stoppet på vejen, så han også kan få en god weekend. Så fantastisk fredag derude. Så vi spørger, hvorfor gør vi det? Hold da ro, der er det og beskidt, men min far, han var også, han boede også på gaden i nogle år. Så jeg håber, der var nogen, der gjorde det samme dengang, hvor han var i live. Var lidt sød ved ham. At der var nogen, der var lidt sød ved ham dengang, hvor han også gik ud på gaden. Men nu er det jo dejligt vejr. Så jeg har lidt vand. Jeg har to mad. To øl. Lad os finde ham. Og vi ser, om de er her. Jeg fandt ham ikke derude, men der stod en hel masse grej ved en bænk, så der stillede jeg det ud. Og så håber jeg, at han kommer tilbage, og så er der lidt hundemad og noget godt til ham. Og så håber jeg, at han bliver glad, og hans hund bliver mæt. Så gør jeg noget godt for nogen derude, selvom at, de ikke har bedt om det. Jeg tænker faktisk over det der, om ikke vi skulle gøre det til sådan en trend og gøre et eller andet godt. Så hvis nu I skriver hernede, hvad I har gjort af gode ting, det kunne have været hjælpe en på din klasse, det kunne have været hjælpe nogle af din familie, tømt opvaskemaskinen, gået ind med posten, et eller andet. Skriv. Glæder mig til at høre alle de ting, I gør. Jeg ved, I gør gode ting. Hej. God weekend.